Kommer man med tog eller bus til Horsens Banegård, er det første, som byder en velkommen, det nye campus og Andreas Steenbergs plads med et af byens vartegn, Triton-skulpturen. En granitbelægning gør området på Andreas Steenbergs plads velegnet til, at der kan foregå masser af kulturelle events. Samtidig gør stier i forskellige retninger det nemt at færdes på pladsen, der fremstår som et indbydende område med sædepladser og mange træer. Stier i forskellige retninger leder folk videre fra pladsen og ind til campus eller city. Det er andelsboligforeningen Bæringsgården Areal Dania, som i samarbejde med Horsens Kommune har stået for det store projekt. Triton-skulpturen var i flere år gemt bort i det tidens tand havde taget på skulpturen, så den virkelig trængte til at blive renoveret. Triton er et af byens historiske vartegn, men mens Poseidons søn tidligere poserede midt i sin egen swimmingpool i form af et rundt betonbadekar, står han nu i en lille lavning. Pladsen er anlagt i 1932, og siden er der løbende ændret på den af flere omgange. Havguden Triton er udført af bedelhuggeren Elo, skænket af Danielsens fond i 1932. Hvem var Andreas Steenberg? Går man på pladsen, er der ikke nogen oplysning herom. Andreas Steenbergs plads er opkaldt efter Andreas Jacques Steenberg, der blev født i 1854 og døde i 1929. Han var adjunkt ved Horsens Lærde Skole i perioden 1882-1909. Her begyndte han at agitere for folkebiblioteker. Andreas Jacques Steenberg blev født i Hamborg i 1854. Hans far blev postmester i Horsens, og her blev Steenberg student i 1873. Han blev uddannet på Polyteknisk Læreranstalt, og efter nogle år som lærer ved Ribe Katedralskole, kom han til Horsens og blev lærer på Horsens Lærde Skole. Andreas Jacques Steenberg var politisk interesseret og sad i Horsens byråd og var fra 1885 formand for arbejderundervisning i Horsens. Her oprettede han en lille bogsamling og fik åbnet Latinskolens bibliotek for offentlig udlån og startede en omfattende agitation for folkebiblioteksideen i Danmark. Han arbejdede ihærdigt for udbredelsen af folkebibliotekerne i Danmark, og i 1909 sluttede hans lærergerning i Horsens, og han blev ansat af bogsamlingskomiteen, hvor han arbejdede med sine idéer i tæt samarbejde med T.H. Døssing. I 1920, da den første bibliotekslov var blevet vedtaget, måtte Steenberg fratræde sin post på grund af sygdom, og som nævnt, døde han i 1929.